50 meter bredast banan. Hej då! Combinaties, de voetballers van Hertha 4 en oh nee joh, daar gaat het nog. Komm auf jeden Fall schon mal sehr weit, geben jetzt Vollgas und das ist auch gut so. Pluto TV ist Blackstone, jetzt geht's rüber in den Front von Hübers. Letztes Hindernis, Birkut mit Shotgun, aufgebaut, jetzt Cyklerne ned, okay, god fart, vippen. Ja tak, op og ring, op og ring, op og ring, fødselsdag, fødselsdag, ja! Daar gaan ze naar beneden, het is Team Bubbles en daar zijn ze, oh wat een snelheid zit erin! Ja, Arjen Ellis doet voor niks, Nederlands kampioen freestyle BMX 2021, Nicky erachterop, het smalle stuk gehaald, dan wat is de tijd? Indtil videre, men forbi koloniherren op på vippen, dødvippen, som man kalder. De klarer det, de klarer det, de klarer det, de gør det, de gør det, de gør det! Jo, men en bra början. Första kullen, andra kullen. Titta här igenom. Nu kommer balansbredden. Oj! Publiken går i bananas! Och nu blir det oj, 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 oj! Titta, titta! Nu springer jag idag! Nu går det fort! Oj, oj, oj! Ud, alle deres fans er herom bagved, lad os se, de er klare bomben. Over den uden at falde i. Ja, de gør så! Bliv ved! Bliv ved! I har den! I har den! Ja, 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 ja! Ja! Op een tandem uit 1936 komen ze hier naar beneden, het bakje Kapsalon. Het is ook een ode aan het Kapsalon, voorlopig staan ze nog, het gaat nog rechtuit. Ja, en dit is sterk, het smalle stuk, het laatste stuk, gaan ze de bel halen? Jawel, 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 ze halen de bel! Ja tak, ned ad rampen. Kommer de over bomben? Jamen det gør de sgu. Forbi kolonihaven, det havde jeg ikke forventet. Kommer de ned? Kommer de op her? Kommer de op her? Ja, de gør så! Ja, de gør så! Ja, de gør så! Ja tak! Ja tak! Let's go! Ja, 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 ja. Der er meget fart på den. Ja, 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 nej, ja, ja, tak. Ja tak, god fart. Ja, forbi kolonihaven. Det går sgu godt indtil videre. Ja, ja for helvede. Undskyld, ja, vi er der, vi er der. Op og ræk på klokken, op og ræk på klokken. Ja! sein. Die Pizza fängt an zu fliegen, meine Damen und Herren. Sie haben Ihre Pizza verloren. Sie haben die Pizza verloren. Egal, kommt rüber. Birkut mit Schokolade.